GOG TV præsenteres i samarbejde med Faaborg Pharma. Jamen, status er, at det går rigtig godt. Jeg har gået ved en specialist over i Roskilde, og det har været et rigtig godt forløb, hvor vi har fået styr på mit hoved igen. Og jeg har ikke mærket nogen gener her de sidste tre ugers tid, og mandag spillede jeg så min første kamp igen. Så det gik fint, og 7.13 så er alt, som det skal være, og glæder mig rigtig meget til at komme i gang med de gældende kampe igen.